Altså, man behøver ikke tage hjem efter skole, og det er sådan, så kan man være sammen med rigtig mange og bare hygge sig og være et sted, som man ikke plejer. Ja, jeg går i klub, fordi min mor, hun sagde, at det kunne måske godt være noget. Men så da jeg fandt ud af det, så har jeg faktisk fået rigtig mange venner fra de ældre klasser. Og så er det bare sjovt, fordi man har altid noget at klæde sig til efter skole. Fordi det er spændende, og man kan lege med alle mulige forskellige. Og det er meget anderledes, fordi der er så mange sådan søde folk, og pædagogerne er man allerede blevet meget knyttet med. Og det altså, så man har altid noget at glæde sig til efter skole. Jan vil nok bare tage hjem og se iPad. Jeg tror, jeg er lidt det samme. Finde en legeaftale måske. Der er ikke så meget at lave, andet end at tage hjem eller lege med nogen.